vinderen af Danish Music Award 2017 børnejazzprisen er... til Pegani dernede i Horsens, hvor vi skal købe balloner, fordi vi skal på krammermarkedet i Fjellerup. Hvis vi ikke tjener noget eller bliver smidt ud, fordi at vi er for amatører, så skal vi skynde os at få køkkenhaven i stand, fordi så er det det, vi skal spise. 56. Vi er pakket til Fjellerup nu, og har lige tanket for... Vi har lige købt en pakke bleer. Og tanke for de sidste penge, vi har. Eller? Ja, vi har 100 kroner. Ja, 100 kroner tilbage. Så vi har benzin, hvis der ikke er benzin på den anden. Ja. Vi skal ud med begge biler, campingvogn og trailer. Og alt vores loppemarkeds ting, og så skal vi sælge det. Og, så håber vi, vi har det 100 kroner tilbage til resten af måneden. Det er den 5. Vi krydser for, at vi får solgt nogle balloner og noget, nogle skatte. Nå, men så kom vi altså til Fjellerup. Det her, det er backstage. Det er alle de andres telte. Det er det, vi har. Nu har vi lige spist frokost. Der kom lige en mand før, og han købte 3 campingstole. Sikkert latterligt billigt til 60 kroner. Og så gik jeg op i kiosken, for vores, vi har jo ikke nogen penge. Så jeg brugte, den koster en 20, og den koster en 20, og så købte jeg en pose chips til en 20. Tak, mand. Ja, der har brugt det. Tak for øl penge. Og chips. Skål. Skål. Da jeg tog på Fjellerup, vi sidder i vores lille... Fjerde! Vi sidder i vores lille telt, og vi spiller god musik over fra Tivoli. Mine øjne er fuldstændig svulmet op af allergi. Og det har regnet lidt. Men ellers har det været en rigtig god og hyggelig dag. Og nu skal vi ud og finde noget mad. Snart, for jeg er sulten. Er du ikke det? Jo. Skål! Skål! Fjellerup rocks. Jeg havde aldrig drømt om, at denne fredag skulle tilbringe sådan her. Skal vi ud for Tivoli? Vi spiller banko over i teltet. Ja, der er banko klokken 7. Vidste du godt det? Ja. Vi skal være med til banko. Jeg vil jeg gerne. Men vi har ikke prøvet. Sidder her i æsken og knokler på livet løs. Isdronningen står der bagved. Og vi Lasse ved ikke, hvordan det er med en uge. Skal vi tære i gang? Ja, fordi... Så er vi rigtig nervøse. Om en uge klokken 4 har vi premiere. Er det klokken 4? Ja. Og om en uge klokken 5? Og vi har lige ringet til avisen for at sige, at de skal tage og komme op og se vores nye fede lokale. Vi er på vej til Herning. Hvor vi er sværet. Det regner en lille bitte. Altså det er jo fedt, fordi stor, meget det er december, og det er 10-11 grader. Og det er jo godt nok for os lige præcis i dag. For den globale opvarmning skyld, så er det jo ikke særlig godt. Det kan man ikke sige. Vi har lige købt nogle sider til vores dejlige pavillon. Igen for vores sidste penge. Sådan er det altid. Jeg tror, vi har 200 tilbage nu, eller sådan noget. Hvad, og det er den 5. i dag. Det skal nok blive en god jul. Vores familie får nok ikke verdens største julegaver, men de får masser af kærlighed. A good time. Good times. Jeg sidder her i Herning med vores ballonfabrik. Det siler ned. Der har været orkan i nat, og det er fuldstændig blæsende og koldt. Og der er ikke et øje på strået. Det er den travleste måned, men der er tomt for mennesker. Vi har lige snakket om vores etårsjubilæum. Det bliver fedt. En kæmpe fest. Om 3 uger. Men først Skjern og Tivoli Fest.
på vej til Esbjerg til Skille. Og jeg taler om at køre over havøren. På kaffe. Yeah. Kaffe. Og vi glæder os mega meget til at gå rundt i gaden og spille og skabe sommer og stemning og hygge os mega meget. Om vi gør. Det bliver skide fedt. Hvad siger du, Lasse? Ja, det er så fedt, at vi kommer for sent, og vejret er noget lort. Det, der er grundideen i det, det er, at hernede, der inviterer vi børnene til leg med musik, og hvor de selv kan være med. Det er en jagt på jazzmusens jazzdansesko, hvor vi er rundt på dokken og leder efter danseskoene. Til sidst ender vi op her ved danseskolen, hvor han kan få lov til at låne nogle sko til at danse med. Godmorgen. I dag er en helt særlig dag, for i dag skal vi til London, baby. Yeah! Vi glæder os helt vildt. Det er tidlig morgen, og Lasse sover, og han er ude at spille i nat. Og jeg har pakket bilen, og børnene er klar til at komme hjem til farmor. Og så tager vi til Viborg, hvor vi skal spille til Viborg City Marathon. Det glæder vi os rigtig meget til. Og så flyver vi til London i aften. There is no question of whether you lose your patience. You mustn't. Dansk musikere, børnejazz.